Ikke også? Så kommer jeg lige tilbage. Er der en, der vil se på en 3-årig pige? Jeg tror, hun har en humorsfraktur. Jeg går ud og henter lægen, og hun kommer ind og undersøger armen, og der besluttes, at hun skal have taget en røntgenundersøgelse af armen. Hej, Savanna. Vil du hjælpe hende med at give hende? Det er sådan, når det smager ligesom lidt af frugt. Mærke dig her. Gør det ondt, når jeg trykker der? Gør det ondt her? Gør det ondt herinde? Så gør vi ikke mere. Nu har du at fortælle mig, hvad der går ondt. Ved du hvad, du er faktisk rigtig god til at blive undersøgt. Super god. Så gør jeg ikke mere. Det var da ikke slemt, vel? Og det hjælper lidt, at man fortæller, at hun er store piger, og hun er dygtig. Det opmuntrer dem ligesom til, at de bedre kan acceptere måske at være her. Nu tager vi billeder af din arm. Og her der har vi nogle meget store fotografiapparater, der er oppe i loftet. Så bliver de... Hun ved jo ikke, hvad et røntgenundersøgelse er. Så derfor er vi nødt til at udtale det i et sprog, som hun forstår. Men du får lov at beholde armen. Vi er rør. Vi tager ikke armen. Vi tager kun billede af den. Det var ikke sjovt. Kan du huske, at du er lille bror? På Bispebjerg Hospital i København bliver narkosesygeplejerske Ane akut kaldt til skadestuen. Godt, jeg kommer. Hej. Her kommer en kvinde, der er bevidstløs. Hun har hurtig overfladisk vejrtrækning. Det er også det, jeg møder, da jeg kommer på stuen. Hej så. Er hun vågen? Hun er ikke vågen, nej. Kigger op. Kramper hun nu? Hun kramper. Hun er øjendrenger op mod venstre. Højre. Og hun reagerer overhovedet ikke på noget som helst. Nej. Det vigtigste for mig i de første minutter, jeg kom på stuen, det er at sikre patientens luftvej, og med det holde patienten i live. Hun laver nogle ret lange pauser. Når vi ikke kan spore en specifik årsag til hendes bevidstløshed, så må vi behandle hende på de symptomer, hun giver os. Ja. Ja. Og har en IV. Kendt med epilepsi. Faldt om på gaden for en time siden. Med kop. Og har slået sig også. Hun er kritisk syg og har akut behov for hjælp. Men hun er stadig ikke bevidst. Vi kan ikke vække hende. Hvis ikke vi hjælper hende, så vil hun formentlig ikke overleve. Se, du får lige din luft på en anden måde. Kvindens ægte mand er med inde på stuen, og der har han været gennem hele forløbet. Ja, og tager hun sin medicin? Ja, ja. Ja, morgen om aften. Har hun taget den i dag? Han er rigtig, rigtig vigtigt i arbejdet om at opklare og finde årsagen til hendes bevidstløshed. Men der er da ikke øjenbrænding lige nu, jeg havde. Okay. Der er sår på ansigtet også, så nu er hun faldet. Er hun faldet hårdt? Det er skidt på gaden. Du ved det ikke? Ja, mig der ikke det. Nej, jeg er faldet på gaden. Ja. Okay. Jeg var bare hjemme med det, jeg skulle følge efter hende. Da kvinden har slået sig i sit fald, kan jeg godt være nervøs for, om hun har fået en hjerneskade på baggrund af det. Men ikke i dag. Hvad med alkohol? Ja, hold op. Det virker bare meget varm, og det er meget varmt. Jeg kan ikke finde ud af, om det er på grund af kramperne, hun er bevidstløs, eller om det er på grund af, at hun ikke trækker vejret godt nok. Hun har ikke haft blodprop i hjernen eller sådan noget tidligere, vel? Hvad kan du... I Åbenrå forsøgte en mand at stoppe nogle urolige værtshusgæster og blev angrebet og stukket med en kniv i ryggen. Paramediciner Susanne kæmper for at stoppe den voldsomme blødning.
Det vigtigste for os, det er at få fundet ud af, om patienten har et okay blodtryk. Det viser os, at han ikke bløder voldsomt. Det viser os i hvert fald, at han er okay nu, og at han ikke er ved at gå i chok på grund af blødningen. Hvad vil du? Kan du holde lidt venstre arm strakt? Jeg skal bare syge, når jeg siger. Jeg vil bare pisse ud. Jeg tager lægen til. Det er vigtigt at finde ud af, om kniven eventuelt har ramt lungen, så det undersøger jeg også. Og så skal vi selvfølgelig have givet patienten en infusion af saltvand, for at være sikker på at holde hans blodtryk op. For vi må formode, at han bløder indvendigt. Jeg lytter ham på lungerne, da knivstikket det egentlig sidder lige under hans venstre lunge. Brian, kan du prøve at trække vejret dybt ind? Ja. Godt. Det er vigtigt for mig at finde ud af, om kniven har ramt hans lunge. Så er det jo rigtig alvorligt. Og en gang til. Og igen. Det er flot. Det synes som en anden. Jeg hører fin respiration på begge hans lunge. Så den har tilsyneladende ikke ramt hans lunge. Og det er jo godt. Så den er fin stadigvæk. Hvis du kommer til armen, så gør det, ja. Okay. Der er ret mange mennesker inde i ambulancen, så da lægebilen kommer og lægen han kommer ind i ambulancen, så forsøger jeg lige at tynde lidt ud i det og få blandt andet patientens veninde ud, så lægen han kan være derinde. Så kan du underholde chaufføren, hvad? Selvom det er alvorligt det her, og han er blevet stukket af en kniv, så er han også stabil og har det egentlig, og efter omstændigheden er godt. Selvfølgelig skal han hurtigt på sygehuset, men det giver mig da også en vis ro i sjælen, at han har det så godt, som han har det. Og jeg håber selvfølgelig og beder til, at han er sluppet nådigt, og at det ikke har ramt nogle alvorlige ting inde i ham. Vi er ved at være klar til at køre. Ja, så det er området, det er det. Ja. Okay. Fint. Så det siger bare det. Tak for det. Det er jo lige præcis sådan en tur som den her, der gør, at mit job det er så spændende, som det er. At man er på vej ud til en ting, som så viser sig at være en helt anden ting. Og man skal tænke hurtigt og stille sit hoved om på noget helt andet, end det man egentlig havde siddet og spekuleret på vejen derud. At man så er i stand til at hurtigt stille sig om på noget helt andet. Det er jo en del af det, jeg godt kan lide i det her job, at man skal være i stand til at skifte på få sekunder og stille sig ind på noget andet. Jeg får så at vide om morgenen, inden at jeg har fri, at patienten er sluppet rigtig billigt og rigtig heldigt. Han har fået et rigtig dybt knivstik ind i ryggen, men mirakuløst så er det begrænset, hvad skader den har lavet inde i ham, så han er sluppet rigtig billigt. Så det er jo bare rigtig glad for, at det ikke gik værre, end det gjorde. En mand har skåret sig selv tværs igennem kæben med en motorsav. På skadestuen i Odense prøver sygeplejerske Pia og kolleger at få et overblik over skaderne. Din læbe er flækket. Ja. Såret er meget blødende. Det er sådan revet op. Og man kan se små kar, der står og pipler ind i musklerne. Og den går en lille smule ned over, ja. Ned over hagen og ned på halsen. Ja. Ja. Mange små kar tilfører kæben blod, og det er selvfølgelig alle dem, som er skåret over, og det ser rigtig voldsomt ud. Ja. Er du der? Ja, jeg er forsvindet. Ja. Bliver du træt? Han bliver utilpas på den måde, han føler, at han skal besvime, så vi er nødt til lige at lægge hans ben op i vejret og hovedet nedad, så han får lidt blod til hovedet. Men med kompression kan vi holde blødningen sådan rimelig i kontrol. Ja, du har mistet noget blod, men man kan godt tåle at miste noget blod. Vi er klar over, at det er en situation, der kræver, at det går lidt stærkt, så derfor er vi to personer til hurtigt at gøre patienten klar til at komme op på operationsgangen. Kan du tørre dig lige lidt her? Det er bare jo. Patienten er klamsvedende og er sådan lidt ved at miste bevidstheden lidt en gang imellem, da vi står inde hos ham. Grunden til, at vi holder øje med hans blodtryk, er, at hvis ikke man har blod nok inde i blodårene, så får organerne ikke ilt nok, og så kan man gå i chok. Så skal du op på vores operationsgang. På plastikkirurgisk operationsgang. Ja. Det er selvfølgelig nødvendigt, at den her patient kører direkte på operationsgangen og får lappet såret sammen, da han jo selvfølgelig ikke i længere tid kan tåle at blive ved med at bløde, som han gør lige nu. Ja, tak.